God eftermiddag, god aften. Jeg har lige kørt 10 timer 40 minutter Eurotalk, så det var helt opladt, så der er som en time og 20 minutter storm tilbage. Så tænk på at læse om Amazonas River, Amazonflod. Jeg tror ikke, der er nok. Klokken er 2. Lad os lige spise. Jeg har ikke spist noget i dag. Så ved jeg ikke, man kunne læse noget andet. Og den der late Chichikap, den har jeg bygget af sidst. Lad os lukke den ned. Og så Amazonas, regnskoven Amazonas. Og det er så 30 sider, har om ultralight fly. Svævefly. Hvis bombardier General Dynamic. Det var det, jeg læste om det der. Så finder lige ud af, hvad vi gør. Jeg kan også bare se, noget Star Trek. Bare skal gøre, vi skal også uploade. Men jeg uploader lige den her først. Som om vejret er klaret lidt op, så det går nok. Jeg ved ikke jeg har ikke lyst til at åbne tankdøren nu. Det blæser stadig meget. Så må luft ud i morgen. Så lad os lige spise 2 skiver brød. Spiser lige resten af det der risteløg. Der er en helt bakke leverpostej her. Så lad os først varme mad. Jeg skulle da varme mad i dag. Lad os først varme mad 2 dage. Der er sådan set ikke rigtig nogen penge, som jeg bruger nu. Så jeg kan ikke bruge penge på de der kreditkort. Så må du være med at gøre. Men der er altså kun en bakke leverpostej, så det er sådan at spare på det også. Nu ikke et sparsel, så smager det tyndt ud. Spiser noget andet også. Så med den her, så se, der er lidt tom. Der er lige til en 4 mad eller så. Smør sådan almindelig på, hvis jeg kan putte. Så der er til 2 mader mere. Der er til 2 til morgen. Og den der ultra. Jeg kan huske, om der er en bakke leverpostej i fryseren. Det kan godt være, der er det. Det tror jeg, der var. Der var en bakke leverpostej, så der er nok noget leverpostej. Så lad os spise de sidste ristede løg, og så er der rødt bedre og så. Så. Nå, okay, det er vant til. Spiser med det kniv. Jeg vil ikke have opvaskemiddel for mit mad. Altså, nu rister løg godt. Det smager sådan lidt sødt og salt. Jeg tror også, man kunne spise ristet løg på ris, kageris med ristet løg. Og ketchup. Jeg fik vasket op, der er ikke noget opvask, så rundt op i morgen her, så er der ikke noget opvask. Og vasket tøj i går,
i forgårs. Eller tre, det var i hvert fald nogle dage siden, på dage siden, 3-4 dage siden og så. Nej, det blæser, jeg har ikke lyst til at lufte ud nu, fordi jeg tror det er så påsken, Anders Anna ikke må læse nu. Ja, det er påsken sidste år altså. Så det er så 1,5 år siden. Så det hele har stået sådan lidt stille i mange år. Så pludselig ikke at læse om noget som helst. Jeg kan bare oplukke det her, så lige sætte stavsken. Jeg laver meget mad på vej på fredag. På fredag er der 14 dage. Fredag 14 dage til YouTube penge. Det er altså lang tid. Der mangler ikke noget, jo. Så må jeg jo glæde mig til at få lidt penge om lidt over 14 dage.